Nå, skal jeg sætte den op? Victor, jeg sætter den lige op. Hej, Valdemar, han er i gang med lige sådan, og hvorfor sætte det op på min lille. Ryk dig. Voila, hans mor. Okay, skriv lige ned i chatten, hvis vi skal få fat på sådan en stang. Det er kommentarer. Ja, kommentar. Hvis vi skal få fat på sådan en stang, der kan holde telefonen. Altså, Valdemar, så er det jo lidt heldigt, at jeg har fødselsdag snart. Hvornår? Den 13. august. Fedt. Så om 11 dage. Så kan du få en. Jamen, jeg ønsker mig det ikke. Jeg fandt en til 33 kroner, men den må jeg købe, fordi den var fra Temu. Og de var åbenbart lidt bra. Hey, vi skal læse det. My name is Miles. I'm 28 years old. Boy from Midwest. I hope my... Jeg lægger op videoer i Natdal af min mor på arbejde. Så jeg blev nødt til at kigge på huset helt alene. Vi er sammen, så det er ikke alene. Information. Plain. Map alone is recommended. Set your status to high. Hvad er det? Det tror jeg, din er på. Men det ved jeg ikke, om min er. Graphics. Jeg kan ikke bevæge mig. Graphics. Hvad var det? Graphics settings to high minimum. Steve. Ja, start. Jeg kan ikke komme ud. Hvordan kommer man ud? Så. Hvorfor er det på kryds? Prøv at se, når der er på nu det, så står det derovre, der er kryds. Okay, kan du høre? Ja. Okay, change language. Det ser, hvad der står på. English, okay. Det står på engelsk. By default. Fuck off. Hvilket hus skal vi have? Ja, det ved jeg. Så må jeg finde ud af. Ja, det er sikkert det her nok. Okay? Solution Snap on YouTube. Guide. Og man kan ikke sprinte. I had a nice neighborhood. Jeg havde et fint nabolag. Okay, man kan ikke komme derind. Så det er i hvert fald ikke der. Heller ikke derinde. Men! Ej, men den der lyd. How was your day? Hvad? Jeg tror lige gå tilbage og skifte til engelsk. Er det ikke på engelsk? Nej, hvorfor? Det er på koreansk. Hvorfor er det? Men jeg satte den til engelsk, det så du selv. Box. Men hvor er det højt, det store bord her? Guide. Okay, vi må gerne lige bruge det til at se, hvor vi skal hen. Nej, men vi ser, prøv at se her, okay? Change language. English. English. Hvad skal jeg så, hvis vi sætter den til koreansk eller et eller andet? Dutch. Francis. Okay, weird. Hvis vi skal læse sydkoreansk, så, eller kinesisk, japansk, et eller andet, så slå lige ned i kommentaren, hvad står der. Prøv lige at se den der, den er virkelig stærk. Det er det, jeg sagde. Hvorfor har jeg lidt sådan en nervøs? Okay, skal vi prøve begge to? Nej, det er så meget det der hus dernede. Nede i enden. Okay, Victor, skal vi prøve begge to og lave den der? Nej, jeg kan ikke lave den. Nå, men, og så skal vi se. Okay. Og så skal vi se, hvem der synes, der er bedst nede i kommentarerne. Nej. Lad os komme. Vent, hvorhen var det nu, hun sagde, den var? Ser hun nu, hvor det var? Hvad? Ser hun nu, hvor det var? Nej, hvor det var, at nøglen var.
Så ved du hvad, det kunne være fedt, Og hvis man havde en lommelygt. det var noget med, at det var i garagen. Garage. Garden eller noget. Garage. Altså, vores computer er tændt, så det er sådan lidt scary. Så vi kan ikke komme længere. Hvor er du? Hvor fuck er du? Hvor er du? Nå, der. Det er måske lidt dumt, at jeg tager noget mørkt på. Hvorfor går du bare fra mig? Du må jo bare gå. Hvor er det nok til? Hvorfor er det så mørkt her? Der er bare pisse mørkt. There's just mørkt. Øj, der. Forvent den. Ham, do you find the key? Hold There's on. key under a fake stone. Yes, okay. Hold on tonight. I'll be back in the morning. No nonsense. Nå, okay. Nå, hvad skal vi så? Måske skal vi gå ned og game. Tada! Tada! Prøv at skåre mig også bare. Ej, ja. Oj. Hvem? Yes, sir. Lort. Det var med det der. Det var sjovt. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Fuck this armor, man. It's a quest. I'm getting spot. Hvis jeg gemmer sig her i, så er det gik. Det er det noget. Julemand, jeg venter stadigvæk på jer. Dør her. Julemand, jeg venter stadigvæk på jer. Det er august nu, men jeg venter. Hvad er det for noget rødt, der ligger der? Nå, det er bare ikke noget. Jeg har ventet i 7 måneder nu, Gud. Eller julemand. Jeg venter julemand, jeg venter stadigvæk. Jeg har ventet i 8 måneder nu. Det er snart december igen, og der kommer jeg til at og der kommer jeg til at vente længere tid. Ja, det er smart. Der er varmt. Der er varmt der. Der er varmt derinde, mand. Der er en dør der. Ja, det er ikke der. Jeg synes, du skal gå derind. Nej. Vi åbner lige alle dørene, bare for at sikre, at der ikke er nogen Gede derinde. Hej Gede. Det der. Tissebø. Gede, please, bare lad være. Bare for en sjældent gangs skyld, så hun er bare den her der. Hvad? There is another way out. Out of my house. Knock, knock, knock. Motherfucker. De er udenfor. Måske skal vi gå hen og game. Prøv lige at vente lidt, okay? Where is our gaming PC? Det er der, så vi skal den her vej. Hvorfor står den der derude? Ja, fordi vi har glemt at lukke den ligesom. Se her, så går vi op. Det. Er jeg den eneste? Prøv at se. Nej, jeg var lige med til det samme. Men prøv at se det der. Der er også noget grønt på engelsk. Det står på engelsk. Get the lasagna. The heat in the oven. Den heat in the... Okay. Good the lasagna tower. Lasagna. Hvor er oven? Nam nams. Dear. My name is Dear. My name is Jeff. My name is Dear Nuts. And your mouth. Okay, vi kan heller ikke hoppe. Lad mig prøve at kigge ud af vinduet igen. Hvad fuck er det der? Det er bare 3. Sorry, Men hvorfor? I have to cancel. I have an emergency. Come tomorrow. Come home tomorrow. Hvorfor kommer du så tættere på? Hvad? Det er noget, ser ikke skrevet ud, det der. Nej, det er 3 nu. Hvorfor? Jeg er egentlig færdig nu. Så er lasagne. Go eat on the
Then watch some TV. Hvor er tv'et? Det er godt spørgsmål. Eller på det her et andet sted. Hvad er det her? Nå. Der, det er tv'et. Det er jo ikke noget gaming shit. Det er Sit down, man. Nu spiser jeg. Skal jeg hele tiden være sort nu, eller? Altså, jeg har ikke sådan rigtig lyst til at kigge op i vinduet, så jeg tror bare, jeg kigger op i loftet. Oh my god. Oh my god. Hvor er det? Nu må jeg kigge på det. Hvorfor har jeg det, som om der står en Kom her. kigger her? No, you want to? My mom asked me every evening to Come go. Okay. Hi, John. Hi, are you alone? No, I'm not alone. See you. No, there are my parents. I live in a neighborhood a little further from you. Don't tell your parents you saw me here. Okay. You're done. I was paralyzed, even forgot why I go see the mail box. Jeg vidste bare, vi skulle lukke ud døren. John? John, are you here? John's not here. Jeg kigger ned i øjnene. Hey. Prøv at se, kommer igen. Men heldigvis, jeg havde sådan en idé om, at det var, at der faktisk kom en jumpscare. I thought I could go ahead with my homework. Go to the room. Jamen, hvor fuck er mit room henne? Ovenpå. Vi gætter på det herinde. Det er ikke Den der. der åbne den dør til hvad hvis han står inde i vores rum? Så var der, hvor han siger, hey, I thought you was home alone. Er det ikke her? Nej, det er ikke her. Det var det. Tittebø. Som om man... Nå, det er du er homework. Ja, altså jeg kan godt lide, jeg kigger bare der, fordi jeg skal ikke på et job, Prøv lige alle sammen, prøv lige at se her. Valdemar er blevet forlovet. Nice, det er en, jeg har fået i... Okay, den er 0,40. Okay, så skal vi ikke i seng, mand. Head to bed. See you. Men, prøv lige at se klokken. Prøv at se, den siger, den er 0,40. Det er den jo ikke. Close the door. Ja. Good night. Kan man ikke tænde lyset? Nej. Måske skal vi gå ind i seng. Det kan vi så ikke. Johnny, don't you dare be here. Jeg forklarer til Johnny, han står nede. It was the first time our oven lit up in the middle of the night. Nej. Hvad Turn siger du? off the... Er vi klar til jumpscare? Fordi ovnen den tændt. Jumpscare kommer lige om lidt. Altså, stadig... Don't go to bed. Don't go to bed. Too late. Nej, vi skal i seng. Jeg må nok Go gøre to sleep. Ja, vi går til... Vi ses bare i morgen. Og jeg skal aldrig Even når jeg ved, at vi kommer til at vende højere. jumpscare. Så du godt lige det der lys. Det er jeg ligeglad med. Jeg skal i seng, og det er nu. 6. Det er det samme. Klokken er det samme. Jamen, nu er det næste morgen. Var det ikke der, hun sagde, mor, hun kan komme hjem? Mor, Ej, hvorfor er det stadig mørkt? Hvorfor er jeg klar til at komme jumpscare?
I want to check if the oven turn on again. Ja, og er vi klar til jumpscare der? Yeah. Go straight to the oven in the kitchen. Oh. Miles? I thought my heart's gonna be. Handbrød ind. Ned med dig, ned med dig. Kommer mor ikke snart ind? Det håber jeg. Jeg synes, det er til the first person. Jeppe. Skal vi bare gå ud og så være klar på jumpscare? Nej, det synes jeg nu ikke lige. Vi bare skal. Det er godt. Okay. Vi er garanteret jumpscare. Altså 100%. We call the police, so close all the doors and hide in your room. Jeg troede lige, der stod noget nu, for det var bare postkassen. Er du der? Nej, vent lige på mig. Nej, det skal. Hej. Hej Nora. Hej Johnny. Hej, John. What's your name, John? Hide in your parents' dressing room. Fuck. Jeg håber virkelig, det har en 100% han også er derinde. Altså, det er en dobbeltseng. Jumpscare. Ej, men jeg siger tak for den her video, altså. Jeg skal ikke spille det her længere. Tak for den her video. Vi er nogle tøsedrenge. Tak for den her video alle sammen. Det var, ja. Hvad har du at sige til det her? Vi er nogle tøsedrenge. Ja. Hey, du har fundet